Jamen, jeg tror, at den vigtigste er måske, at de startede i X-Factor. Det er der sikkert rigtig, rigtig mange, der ved nu, men de startede i X-Factor 2010 og røg på tredjepladsen og røg ud. Og så brugte de nogle måneder, før de udgav deres eget musik. De måneder brugte vi blandt andet på at oprette en fanside, før deres eget musik var kommet ud. Derved skal man vide, at de var oprindeligt 5 medlemmer, men her i marts, der gik det 5. medlem, Zayn Malik, ud, så nu er de kun 4. De 4 medlemmer, det er måske den tredje ting, det er Niall Horan, Liam Payne, Louis Tomlinson og Harry Styles. Og 4 ting, man skal vide om One Direction, da de udgivet 4 albums. Deres 4. album hed 4, og de arbejder på det 5. album, så de har udgivet et hvert år i november. Og jeg tror, at den 5. ting, man skal vide, det er, at de har også været på 4 tours. De turnerer rundt i hele verden og kommer ud og oplever flere byer og møder alle deres fans. Så de er nogen, som kommer vidt omkring og rejser rigtig, rigtig meget.